Hvad fanden bilder du dig ind? Hvem i helvede tror du er? Du er bare en lille liderbukker, slagsbror og kvartalsdranker, ligesom alle de andre. Hvad har vi her? Kaspersen må jeg præsentere dig for et af kvarterets store seværdigheder. Nogen geni her. Danmarks håb, stor slagsbror, første klasse strukkenbold, journalist, prisvinder. Ved du, hvad han fik sin første pris for? En serie begavede artikler om politiets valide over for kriminaliteten på Vesterbro. Stop! Han er sgu også noget af det frækkeste. Jeg tvivler nu på. Jeg tvivler på, når jeg sådan tænker over det, at han virkelig er morder. Det vil jeg skide på. Han skal ikke slippe godt for det her. Bare find ham. Død eller levende. Bare find ham. Det er hos mig. Bare til i morgen, mand. Nål. Det er sgu da for livsfarlig, mand. De ude efter dig hele kvarteret. De siger det efter ordre fra en søne. Falserne også. Tag den her. Den er velholdt, og den fungerer. Og som de har det for øjeblikket, så kunne det måske være nyttigt for dem. Ved de, hvordan man bruger den? Okay, så hænderne op over hovedet, og så baglæns. Fan. Op på væggen. Hvad er meningen? Det her privat hjem? Meningen er god nok. Hvis I prøver på noget som helst, trykker jeg af. Men hvis I forholder jer stille og roligt, så var der kun et par minutter. Så kommer politiet. Lad os vente lidt til, ellers kommer. Hvis han er gået på natklub, så regner han vel ingen steder lige med det samme.